I dag er det den første dag i projektugen, mandag den 26. januar 2015. Og ja, i dag startede vi med at lave disposition over alle dagene i projektugen, hvad vi skulle have nået til de forskellige dage for at kunne blive færdige til tiden. Og vi er sådan et huletæppe-mennesker. Now you know. Ja, og så gik vi i gang med at ringe rundt og få lavet aftaler til interviews, som vi skal lave i morgen. Og vi har fået en aftale med Solgaven, som er et plejehjem, og Østerskoven, som ringer tilbage i morgen, håber vi. Og julemærkehjemmet vil ikke have os ved besøg. Nej, fordi at børnene skulle have en, hvad var det, rolig stille hverdag. og rolig hverdag. Og så fik jeg lagt alle logbøgerne ind fra alle de tidligere gange på YouTube. Så er der også styr på det. Og jeg fandt sådan en mega god rapport. 64 sider, ja. Som måske skulle have været læst inden selve projektugen. Men okay. Jeg begyndte at læse den. Den er lang. Og så begyndte vi på spørgsmålene til interviews. Ja, hvor jeg blandt andet så en video, som det var sådan en halv times motherfucker lang video, om hvordan man spørger, så man får de rigtige svar. Ja. Og så havde vi vejledning. Ja. Hvor vi fik at vide, at vores film skulle afleveres på USB, og skulle indeholde underoverskrifter, og hvordan vores forside skulle se ud. Og at vi skulle lave drejelogbog, altså filmmanusagtigt. Som vi skulle vedlægge som bilag. Ja. Ja, så skulle vi lave vores interviewspørgsmål også som bilag. Ja. Og lave vores emnebegrundelse om. Fordi at vi måtte ikke skrive, at det var lettere for os, men vi skulle skrive, at det var den bedste måde, vi kunne udtrykke os på. Eller noget i den stil. Ja. Så det har vi gjort. Ja. Ja.